Vi arbejdspiger, dum dum dum, vi arbejdspiger, dum dum dum. Så vi gør tit, hvad nogle andre siger, for vi er nogle rigtige arbejdspiger. Vi arbejdspiger, dum dum dum, vi arbejdspiger, dum dum dum. Så vi gør tit, hvad nogle andre siger, for vi er nogle rigtige arbejdspiger. Vi arbejdspiger, dum dum dum, vi arbejdspiger, dum dum dum. Så vi gør tit, hvad nogle andre siger, for vi er nogle rigtige arbejdspiger. Vi arbejdspiger, dum dum dum, vi arbejdspiger, dum dum dum. Så vi gør tit, hvad nogle andre siger, for vi er nogle rigtige arbejdspiger. Vi arbejdspiger, dum dum dum, vi arbejdspiger, dum dum dum. I regn og slud, så går vi ud. I regn og slud, så går vi ud. Ud, ud, ud. Ud, ud, ud. I regn og slud, så går vi ud. I regn og slud, så går vi ud. Ud, ud, ud. Ud, ud, ud. Vi arbejdsbier, dum, dum, dum. Vi arbejdsbier, dum, dum, dum. I regn og slud, så går vi ud. I regn og slud, så går vi ud. Vi arbejdsbier, dum, dum, dum. Vi arbejdsbier, dum, dum, dum. I regn og slud, så går vi ud. I regn og slud, så går vi ud. Vi arbejdsbier, dum, dum, dum. Vi arbejdsbier, dum, dum, dum. Ud, ud, ud. Ud, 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 ud. Og knokler hårdt og knokler på og tænker alting nok skal gå, så pyt med at vi ikke en pause lige kunne få. Vi arbejdsbier, dum dum dum, vi arbejdsbier, dum dum dum. Så vi gør tit hvad de andre siger, vi er nogle rigtige arbejdsbier. Vi arbejdsbier, dum dum dum, vi arbejdsbier, dum dum dum. Så vi gør tit, hvad nogle andre siger, for vi er rigtige arbejdsbier. Vi arbejdsbier, dum dum dum, vi arbejdsbier, dum dum dum. Vi knokler rundt dag og nat, og vi vil gerne betale skat, for samfundet, det kan vi lide, og det er sundt og godt at give. Ja, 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 det er, ja, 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 det er. Men vi er arbejdsbier, dum dum dum, vi er arbejdsbier, dum dum dum. Vi gør for tit, hvad andre siger, for vi er nogle rigtige arbejdsbier. Vi er arbejdsbier, dum dum dum, vi er arbejdsbier, dum dum dum. Vi gør for tit, hvad nogle andre siger, for vi er bare de arbejdsbier. Vi er arbejdsbier, dum dum dum, vi er arbejdsbier, dum dum dum. I regn og slud, så går vi ud, for posten, ja, den skal jo ud. Regn og slud, så går vi ud, for posten, ja, den skal jo ud. Ud, ud, ud. Ud, ud, ud. Men samfundet har brug for os. Men samfundet har brug for os. Så regn og sne og slud, det må vi trods. For vi skal ud, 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 ud. Vi er arbejdsbier, dum, dum, dum. Vi er arbejdsbier, dum, dum, dum. Så vi gør tit, hvad de andre siger. Vi er nogle rigtige arbejdsbier. Vi er arbejdsbier, dum, dum, dum. Vi er arbejdsbier, dum, dum, dum. Så vi gør tit, hvad nogle andre siger. Vi er nogle rigtige arbejdsbier. Vi er arbejdsbier. Men verden den har brug for os, så vores helbred må vi af og til i trods. Vi er arbejdsbier. Der var en arbejdsbier.